Hej YouTube, og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille CSGO Deathmatch. Ja, jeg er min ven til at optage, og ja, vi går bare i gang. Så, yeah, lige nu sker der ikke forbandet noget lige her i loading screen. Så, og jeg vil sætte. Som man kan se, så spiller jeg mit venstre hånd. Og det er jeg faktisk blevet rigtig god til. Og jeg er CO2, men det har ingen indflydelse på det, vi skal gøre i dag. Fordi vi skal simpelthen bare have en hel kamp i Deathmatch, hvor jeg viser nogle OP skills. Så pas på, hvis der er I møder mig. Jeg er OP med lige præcis det her våben. Det er jeg OP med. Og det er grunden til, at jeg simpelthen er i den her høje rank. Det er simpelthen på grund af, at jeg har det her våben her. Fordi det er simpelthen det, der har givet mig den her store succes. Som I kan se, så ligger jeg allerede oppe på først, næsten lige før der ligger på toppen af scoreboardet. Bare ligger hun der. Og jeg gider ikke på bonusvåben. Kom lige frem. Du skal ikke tage en kæde for helvede. Han ringer mig til en kæde. Hvad? Okay, var det flæk med det der altså. Jeg vidste godt, han var lidt flæk med det. Nå. Jeg gider gerne på skov. Jeg elsker at skov. Jeg elsker det. Fucking godt ud. Og Christian, altså min ven, han ved, hvor god jeg er til at no-scope med en skav. Ikke? Mhm. Og det er altså ret vildt. Ej, så tager han fucking kill. Good bitch. Og min ven, som optager for mig lige nu, han har også en kanal. Men den video, han har lagt op, den er åbenbart ikke tilgængelig. Skills. Men min kanal, den hedder Christian Bunde. Og der er så lige på nogle gange er der også en boks, så man ikke kan se det. Så behøver jeg ikke at høre på alt det der baggrundsstøj. Det er ikke mega ud. Christian, hvor lang tid har jeg løbet? 4. Fordi capture, det kan kun, så I ved, så kan mig og Niklas' optageprogram kun holde et kvarter til at optage. Så vi kommer til at spille en hel kamp. Det var nok til at tage tid at uploade, men det er længere. Og jeg fik det ud. Og så vil jeg også lægge en video ud af CSGO. Hvor mig og Nikolaj, vi spiller sammen. Og måske også Christoffer.
Altså hans storebror, som også har en YouTube-kanal. Jeg prøver at se, om jeg kan lægge deres nede i bunden. Og min storebror har ikke fået lagt nogen video ud. Du skal ikke få lagt nogen fucking knuder. Nej, så har han det. Og hvis jeg ikke vidste, så kan man komme herop. Fucking okay. Og dejlig sniper. Du skal ikke stoppe mig for at gøre det her. Nej! Jeg bliver flagget bagfra lige så jeg skal til at gøre det let ham her. Og det er noget for skabet. Jeg kan bare ikke finde ud af det her. Så jeg tager den. Så bliver det sgu godt klar. Men ja. Niklas, han har ingen computer med. Han har afleveret sin. Fordi han havde en fra skolen af. Den har han så afleveret nu, fordi at hans tid på ingeniørskole, det er slut. Jeg skal aflevere sin computer, så der kommer noget tid før, at jeg kommer til at spille igen med ham. Men mindre det er noget på PS3 og sådan noget. Der kommer i hvert fald ingen computervideoer sammen med Niklas på PT. I hvert fald ikke lige før han får en ny computer. Så ja. Der er en god grund til det. Men som sagt, så vil jeg prøve at lægge Christians kanal nede i bunden, altså nede i beskrivelsen. Hvad med det der? Nej, så tager han det! Fuck dig. Og ja, det er ikke competitive, så man kan godt skyde på sine håndkammerater ude de næste liv. Fordi det er deathmatch. Lad os stå. Vi har et eller andet til at sidde her, så måske. Værste aimplayer. USP. Nice time! Fucking killed him, bitch. Hvor han er irriterende. Bah. Men ja, 2 minutter mere, så bliver jeg nødt til at sige farvel. Og Christian han skal også snart hjem, fordi klokken er snart 5:30. Så han skal snart hjem. Det kan godt være, at jeg kommer til at optage en video her senere. Men ja. 2 minutter, så vinker jeg farvel. Men mindre jeg selvfølgelig lige får en ting her. Så hey, der er noget for. Nej! Nej, jeg skal komme til 93. Jeg kommer lige med det runddel der. Ja, man får også point for en computer. Det kan jeg vidste det. Og nej, man får ikke mere for at nakke den med headshot. Når man kan være på mail. Ja, det er sjovt. Det er sjovt. Duels. Og ja, jeg har et skin til Duels faktisk. Yes. Så følger jeg videre med skarpen.